Du lidt warm-up game her, jeg skulle her i gang, så får jeg den her. Fuck af med det, det skal i hvert fald væk fra kister. Den er sgu too high, væk med det. Den er lort. Sådan der, væk med den. Halløj og velkommen til. I dag skal vi ind og spille noget arena, og det skal vi som The Flash. Eller den kvindelige Flash. Jeg købte ikke et i det menneske, det fortrød jeg lidt, at jeg ikke gjorde nu, for jeg kom i tanke om, at du kan være Flash. Og så irriterer mig lidt, at der ikke er noget lyn. Man kan ikke få en lyn emoticon. Det går, at der er en sæson 2 eller sådan noget, som jeg ikke har. Men jeg har i hvert fald ikke noget. Så det bliver simpelthen bare lige det her number one. Selvom det er jeg overhovedet ikke. Men den har vi lige på trøjen nu. Det er den, der passer bedst til. Ja. Yeah. Så jeg tænker, at vi skal lande nogle steder, hvor vi kan få nogle tealier. Jeg vil undersøge lidt, sådan hvordan... Altså tealier, de giver 5 HP. De har speed i 60 sekunder. Og de stacker til 15. De der spicy fish, de stakker til 3. De healer 15 liv. Men de speeden var kun i 45 sekunder. Så overall... Chili meget bedre. Så dem tænker jeg, skal have nogle af. Og jeg ved, at der er meget af dem i Caddy. At der er for mange af de der frugtbokse. Så om I så får nogle, det er jo så det. Det ved jeg jo ikke. Men... Altså, vi prøver. Og det er ikke sådan noget med, at jeg kun må skyde, når jeg har de her chili-effekter. Men jeg tænker, jeg vil gerne lige have dem alligevel. Så må vi lige se. Chili. Altså, der er skjold. Det er ikke chili. Ja, hvordan? Okay, der skal lavet sådan nogle gode knæder. 6 chilier. Okay, det er ikke dumt. Den vil jeg jo egentlig gerne med, den der. Man gider at smide 4. Nej, det gør jeg ikke. Han laver man combat. Okay. Og så har jeg en der også. Fanden laver man combat nu? Hej. Kan man det her? Er du sød eller værd? Kan du lige få en vinkel, så jeg kan... Ej, du er tjern. Oh my god, hvad fanden sker der? Oh my god, det var slet ikke skuffet overhovedet. Nej. Det var alt under kontrol. Jeg er vant til at sætte mig ind i de der normale biler og skyde folk, fordi der kan man sådan skyde dem igennem forruden. Det kunne man ikke rigtig der, føler jeg. Men man skulle have en bedre vinkel, jeg ved det ikke lige. Det virkede mærkeligt. Det med det her, det er, jeg kommer ikke til at få ret mange kills. Fordi jeg lander nok caddy næsten hver gang for at få nogle af de her chilier. Men hele søvn lander vi stark, så halvdelen af søvn er død, når jeg har fået nogle chilier. Hvilket er lidt ærgerligt. Jeg tror ikke, der er frugtkasser i Stark. Det kan godt være, der gemmer sådan en enkelt her eller der, jeg ved det ikke. Men jeg har ikke set nogen. Det er mest meget. Også selvom det går overhovedet ikke hurtigere, men altså, det ser sejere ud. Så det må jo være bedre. Sådan sjældent, at jeg synes godt, det kunne lave den sådan, den passede lige præcis til Stark. Det kunne så se lidt satisfying ud, det kunne det. Right into your mind. Deja vu, I've been in this place before. High on the street, I don't know it's the place to go. Calling you, and the stress is a mystery. Standing on my feet, it's so hot, I try to be me. Wow, deja vu, I've been in this line before. Ja, hvis vi stopper bare der. Jeg er rigtig god til de høje toner, hvis I ikke har bemærket det allerede. Så. Det er lige mig. Det gad han ikke. Nå, det kan jeg åbne wallen, what the fuck, jeg tænkte, der kunne jeg lave en ekstra big pump, eller lå en ekstra big pump derinde. Lager lå, det er aldrig lige mig. Det går fast. Veldig fast. Der kommer ham den anden også. Det er akavet. Nej, jeg fik skud! Nej, der tog! Nej! Det var akavet, det der. Oh my fucking god. Der var ikke flere skud i min det er derfor jeg overvejer ikke at bruge den der, fordi den skader virkelig meget ikke, når man rammer med den der Stark Rifle. Men den har kun 15 skud. Så er det altså bedre at have 30 i en AR.
Morphic Blue. Ej, det kan jeg gøre bedre. Det var skuffet. Det var dumt. Der skulle også lige ramme lidt bedre med min shotgun. Rammer man 5, og så rammer jeg ham ikke mere. Oh my god. Du lader være med alt, du herind. Lad da være. Det er min container, det her. Voice crack. Very much. Så må jeg lade være. Åh, ja da. So many chilies. Der var så ikke noget chili, eller hvad? Ej, så den anden container bedre. Nå. Fuck! Han har spooky bombs. Thank you. Oh, thank you for the big pump. Den er lidt bedre end min grøn. Hvor er det værd? Hvor er det værd? Okay. Smooth. I hear boogie bump. What where? Jeg hørte ikke en boogie bump, eller er jeg fuldstændig... Nå, der! Ej. Man blev sniped. Hvorfor er det alle har sniper? Helt ærligt. Det forstår jeg ikke. Jeg har nødt til at smide mine boogie bombs. Jeg har nødt til at... Nej, jo, det er for der er to. Så vi bruger dem lige, så der ikke er nogen andre, der kommer til at boogie bombe mig med dem her. Det orker jeg simpelthen ikke. Det gør det kæmpe waste, bare lige at smide tre med dem der, men altså... Sådan er det. Alle har bare videre penge mig af en eller anden grund. Jeg fik en væg. Som hedder et loft. Hej. Hej igen. Kom du tilbage? Det var sødt af dig. Jamen jeg har stadigvæk. Det er ked af. Men sådan er det jo. Nu må du lige fight. Hej. Hvad skal? Er det ham Groot fra før? Jeg kan bare stå en chili nu, tænker jeg. Njom. It's the goddamn flesh. Det var ikke ham til Groot, var det? Han har flammet, okay. Beep. Du skal videre nu. Hej! Ej, der vinder flash lige. Okay, jeg skal lige sådan. Mm, det føles altså fedt med det her. Det er lidt ærgerligt, at den her den ikke virker sammen med. Nej, nu kan ikke. At man ikke har mere fart på den, det kunne så være lidt federe. Det kunne være mega fedt, faktisk. Hvis man bare kunne spurte afsted og se sådan derude. Det kunne være lidt fedt. Det kunne det altså. Chili! Men kun én.
Og der ned igen. Hvorfor alle har en bedre penge end mig? I don't like it. Jeg kan tage bare op igen så. Så. Det var pishammerne jeg ikke havde. Han er boogiebombs, det var godt han ikke. Nå, han kunne selvfølgelig ramme sig selv også. Det. Ah, jeg har gjort det bedre før, må jeg indrømme. Det var ikke lige... Det var de smukkeste, det var der ikke, men det tæller da med. Det er baitet. Tag dem i kill, din bitch. Åh, fuldstændig flækker mig også. Okay, fair nok, han har så også 12 kills. Han ramte godt med en shotgun. Okay. Ja, fair nok. Okay. Okay, men han... Ja. Okay. Yes. Perfect landing er ude her, hva'? Lige til hoveddøren. Han har noget chili der. Og noget chili der? Ja. Okay. Chill out. Vi kan snakke om tingene. Det gør lidt ondt. Man rammer det da ikke. Åh, en guldcharge, han løber rundt med. Den vil jeg gerne af. Ja, man skal tjekke hver eneste boks. Det her det er the game, eller the one, eller hvad fanden man kalder det. Der er satilis på days, så lige sådan jeg ser dagen, så skal jeg bare poppe en. Jeg tænker, det er altså det sidste game, jeg når i dag. Jeg har sgu lidt små travlt. Så hvis jeg skal nok have redigeret til i morgen, så ja. Så bliver nok lige ikke verdens længste video det her, men altså, sådan er det jo nogle gange. Så må vi jo vinde, det må vi lige håbe på, at der sker. Det kunne være lækker nok. Åh! Jeg har lidt 4 chili af den der også. Ej, hvis jeg ikke lige spiste den der, så havde jeg 15. Det er max. Nå, der kan man bare se. For der sniper i alle her dropshopner. Jeg spiller lige lidt stille og roligt her. Jeg vil gerne vinde nu. Så jeg slutter ordentligt. Selvom jeg er jo en top 4, så på den måde det går nok. Jeg har godt nok kun 1 kill, og jeg har stadig 12 chilier. Så det er lige... Bare lige kommer lidt træls. Brænder vi noget af det der? Okay, så. Ikke meget for mig nu. Mate! Nu er alle tre, der skyder på mig. Hvad er det for noget lort? Det gider jeg da ikke. Det er sådan ikke, der er fair. Hej. Så må du være med at team sådan op mod mig. Det synes jeg ikke, der er fair. Don't shoot me! Jeg skal ret langt. Det løber bare lige herude. Det har folk det på, om det er okay med. Du er mand, kom nu. Er det ikke en and? Det er en and, ikke? Jo. Don't! Run away from the flash! Njum! Okay, man har lidt for mange chilier. Det så mange behøver man slet ikke. Jeg vil lige have nogle flere. Lige spiser. Vi spiser dem lige alle sammen. Det er sundt. Og det var godt, at vi lige sluttede af med et win også, tænker jeg. Det er ikke dumt. Og det er så fedt, de her superhelskin. Jeg er lidt nødt til at købe dem alle sammen, når de var der. Fordi jeg synes, det er så fedt, man kan lave så meget forskelligt med dem. Jeg tror, hvis de kommer igen, så tror jeg, køber en mand, så jeg kan lave Flash rigtig, og jeg kan lave Superman for eksempel. Han er jo heller ikke et skin. Ja, man ikke kan gøre det. Kæft, jeg kan nå lange, mand. Nå.
Hvis du kunne lide den her video, smid den meget gerne et like og abonner på kanalen, det er så kæmpe stor pris på. Kan I bare have en rigtig, rigtig god weekend. Hej.